Jeg hedder Tine Brandstrup og er uddannet arkitekt for Aalborg, så det vil sige, at jeg er civilingeniør i arkitektur og design. Jeg valgte de danske byggeøkonomers projektlederuddannelse, fordi den arbejder inden for branchen med lige præcis de problemstillinger, som vi sidder med i byggebranchen. Og den giver mulighed for, at man kan skabe et netværk, hvor man kan spejle sig med andre, der sidder med de samme problemstillinger inden for projektledelse. Den arbejder også med kommunikation og er meget reflekterende og analyserende over for, hvilke processer og handlemåder man egentlig har i sin samarbejde med samarbejdspartnere og andre fagligheder. Altså min dagligdag, eller dagligdagen i byggebranchen, der findes ikke to dage, der er ens. Der er ikke en typisk arbejdsdag, fordi der er ikke det typiske byggeprojekt. Alle byggeprojekter er dynamiske og agile, så det er ret vigtigt, at man både som person og som projektdeltager og projektleder er agil i sin tilgang til projektet. Og det betyder også, at planlægningen af projektet skal også være agil. Man skal være klar på at tilpasse alle de faktorer, der kan ske undervejs. Projektledelse forbinder man ofte med, at man leder en gruppe eller et team, men projektledelse er lige så meget projektledelse af en selv og ens egen tid. Og det er også det, den er god til, den her uddannelse, at man bliver bevidst om, hvordan man selv arbejder, og kan man effektivisere sig selv på nogle punkter. Jeg vil anbefale den her uddannelse til den type arkitekt, der arbejder med lidt mere komplekse processer i arkitekturprocessen. Det kan jo ofte være projekteringen, hvis man er med ind over den, så er det der, man har mange samarbejdspartnere, mange interessenter, man skal indarbejde i processen. Og der er den her uddannelse rigtig god til, at man kommer til at reflektere og analysere på, hvordan man egentlig arbejder med dem og bruger dem rigtigt i projektet. Jamen, den her projektlederuddannelse har jeg egentlig taget med henblik på at bygge videre. Egentlig var min oprindelige idé en byggeøkonomuddannelse. Der skal man have et vis antal års erfaring for at overhovedet kunne tage den, men som en forberedelse til den kan man tage den her projektlederuddannelse, som arbejder med nogle af de emner og temaer, som byggeøkonomuddannelsen også arbejder med. Så det er en god måde at forberede sig på at være skarp, både til uddannelsen, men også at man i sin hverdag forbereder sig til at være mere skarp på jura og økonomi og styring og planlægning.